Bliver det glat derude? Nå. Nora, dejlig pige. Op i kassen. Nora, op i kassen. Op i kassen. Op i kassen. Nej, op i kassen. Nora, op i kassen. Op i kassen, kom. Dygtig pige. Cheese. Nora, op i kassen. Op i kassen. Det er godt. Yeah. Det er så bitte mand. Ja, det er så bitte mand.
Det er dygtig. Kan du bare lige rende den ud? Du kan godt. Det er rigtigt. Kan jeg hjælpe dig lidt? Det er din første gang til at prøve. Den var en. Nora, op i kassen. Ja, nu er vi på den forkerte led igen jo. Nu vender du bare bagvind. Nu bliver det lidt sjov. Synes du ikke? Ui! Åh, triller du ni. Jeg beder mig. Jeg er op igen. Jeg lige giver dig den rigtige retning. Jeg kan bare se her. Sådan der. Jeg skal kolde dig op derfra. Nej, nej, op. Lige op. Det er heller ikke nemt. Det er super svært. Det er super svært. Kan du bide min finger? Hvad? Kan du bide min finger, din lille rod? Jeg bare blive ved. Og nu røg du ned igen. Du har kommet dertil. Ja. Oj, tæt på. Du kan godt, ven. En ting gang. På den først. Ah, Superman.
Nora, ti stille. Åh, så super fint.